mørk og kold nat krøb en lille pige hen til reglingen på en gammel flodbåd, der lå ved en lille ø dybt inde i de næsten ufremkommelige sumpe. Hun så sig forsigtigt omkring og kastede så en flaske ned i det mudrede vand. Hun var blevet kidnappet og blev nu holdt som fange ombord på flodbåden. Hun håbede, at nogen ville finde flasken og komme hende til undsætning. Mange måneder senere, efter en lang rejse gennem sumpe og floder, nåede flasken frem til en temmelig usædvanlig forsamling. Musenes internationale redningskorps. Museredningskorpset bestod af mus fra hele verden, der alle havde svoret at hjælpe nødstedte overalt på jorden. Der blev indkaldt til et hastemøde i redningskorpset. Stilhed udbedes. Dette hastemøde i Musenes internationale redningskorps er herved åbnet, delegeret, jeg tilkaldt fra alle egne af jorden, fordi vi mener at vide, at nogen er i nød. Som I ved, har vi aldrig afvist en anmodning om hjælp. Musespejdere, bring flasken ind! Herr Bernhard, om jeg må bede. Herr Bernhard, der bestred været som portner ved musekorpsets bygning, blev bedt om at kravle ned i flasken og hente det brev op, der lå dernede. Men det var nu ikke så let for den lille Bernhard. Først skulle han op ad en skrøbelig stige, og så skulle han have den store prop af, og så faldt han ned på bunden af flasken. Men til sidst lykkedes det ham dog at få brevet op af flasken, og formanden læste det op. Til børnehjemmet
morgensol New York. Det er svært at læse. Jeg kan ikke finde ud af det. Men en lille ungarsk mus, Miss Blanca, kom formanden til hjælp. Frygtelig fare. Nej, det er helt slippet ud. Hurtig, hjælp, Penny. Penny, børnehjemmet morgensol. Det er alt. Det er ikke mad at gå efter, er det? Nej, den lille stakkel. Herre formand, jeg beder dem. Må jeg få den opgave? De? Miss Bianca? Kære madame, det er absolut uden fortilfælde. Men det er ikke som i gamle dage, da det var mandens verden. Jeg vil sige, en gang skal vel være den første. Herre formand, jeg mener ikke, at Miss Bianca skal gøre det. Det kan være farligt. Jeg mener, hvad som helst skal ske med hende. Jeg vil sige, kære madame, før vores brorter afbrød, at jeg ville foreslå, at de får en medagent med dem. Mine herrer, hvem melder sig? Der var slet ingen grænser for alle de herrer, der gerne ville med Miss Bianca ud og leve efter Penny. Det er en svær afgørelse for mig. Jeg vælger herr Bernhard som min medagent. Nej, det er virkelig... var portner. Sig ja. Vi vil gå godt i spænd. Kom nu. Bravo, bravo. Bon chance. Bravo. En porter og dame, du store himmelsingen idé. Så begyndte Bernhard og Bianca deres eftersøgning. Brevet fra Penny var stilet til børnehjemmet Morgensol. Så hvad var mere nærliggende end at starte eftersøgningen der? Måske var der nogen, der kendte Penny og kunne fortælle noget om hende, eller man kunne måske finde noget af hendes tøj, eller noget helt tredje, der kunne kaste lys over hendes forsvinden. Indtil videre. Så er hun måske blevet adopteret. Ej, for så har hun jo taget de her ting med sig. Mus! Kat! Hør nu her, I to. Hvis folk opdager, at her er kommet mus, bliver jeg sparket ud. Jeg mister mit job. Kære. Vær ikke nervøs, herr Kat. Vi bliver her ikke længe. Jeg er blevet for gammel til at jage mus. Kunne de fortælle mig, hvad der er sket med en lille pige, der hedder Penny? Det kan jeg. Men jeg finder hende ikke her. Den stakkels lille pige løb sin vej. Hvornår var det sidste gang, de så Penny? Var der noget usædvanligt? Prøv at huske. Lad os nu se. Den sidste gang, jeg så hende, der sad hun derovre på sin seng helt alene. Og så trist ud. Så spurgte jeg hende, hvad der galt Penny. Så fortalte katten Rufus om den sidste gang, han havde talt med Penny. Der havde lige været adopteringsdag på børnehjemmet. Penny ville så gerne have en mor og en far. Men det ægtepar, der var kommet, havde valgt en anden lille pige i stedet for. Rufus havde trøstet hende og havde sagt, at bare hun troede på det, så ville hun også en dag få en mor og en far. Så havde de spist småkager, og Penny var ikke længere ked af det. Nej, hun virkede glad nok, men det næste jeg hørte var, at Penny var løbet væk. Er politiet ikke ude at søge efter hende?
Nej, det opgav de for uger siden. Åh, det er frygteligt, den stakkels lille pige. Jeg kan ikke tro på, at Penny ville løbe væk. Åh, herr Rufus, tænk nu godt nok, der må være noget andet. Ja, når jeg tænker over det, det var der. Der var ingenting. Penny ville ikke køre med hende. Køre med hvad? Med hvem? Ah, en venlig dame ville give Penny en køretur, men hun ville ikke have noget at gøre med tarvelige folk som dem. Tarvelige folk? Hvem? Ja, hun har en snusket plantelånerbutik i nærheden. Miss Bianca, vi må gå derhen og undersøge det. Ja, som I vil, men I spilder jeres tid med at gå derhen. Hun kan være i fare. Vi må finde hende og hjælpe hende. Med to små mus, hvad kan I gøre? Så tog Bernard og Bianca ned til den væmmelige Madame Medusa. Her fandt de snart et nyt spor. Bernard, en børnebog. Det er Pennys. I samme øjeblik ringede telefonen, og Bernard og Bianca måtte skjule sig. Ind kom den væmmelige Medusa. Det betyder natten. Madame Medusas pantelånerbutik. Ah, snus. Fortæl det ikke, snus. Lad mig gætte. Du fandt den. Du har fundet diamanten. Giv dig. Tis, din klodrian. Du har været dernede i 3 måneder. Flasker. Hvilke flasker? Du så Penny sende meddelelser i flasker. Dit store fjols, kan du ikke klare den lille pige? Klap i! Jeg tager med næste fly til Djævlebugten. Det er frygteligt. Vi må tage med hende. Kom her ned i kufferten. Det blødhjernede bedst. Han forkludrer alting. Man lader ham være alene et par uger. Hvorfor vil den dumme tingest ikke lukke? Madame Medusa drønede med stor fart mod lufthavnen. Hun kørte så vanvittigt, at man skulle tro, hun aldrig havde haft noget kørekort. Alle andre trafikanter måtte springe for livet. På bilens bagsæde lå Medusas kuffert. Men hvad Medusa ikke vidste var, at der inde i kufferten var 2 blinde passagerer. Bernard og Bianca. Pludselig i et sving skred vognen så voldsomt ud, at bagdøren åbnede sig, og kufferten med Bernard og Bianca blev slynget ud på vejen. De 2 mus måtte fortsætte til Djævlebugten på egen hånd med Albatros-fly. Fly nummer 13. Ja, det lyder ikke rigtig sikkert. Flyet afgår 6:45. Nej, nu kommer vi for sent. Miss Bianca, hvis de ikke... De bekymrer dem for meget. De ved da, at fly altid er forsinket. Albatros fly 13 til tårnet. Albatros 13. Nå, hvad sagde jeg? Vi er heldige, Mr. Bernhard. Heldige? Fly 13? Måske vi hellere må tage toget. Se, der er han. Fly var han ikke pragtfuld. Og de vil til at tage med toget, de er bangeboks. Bangeboks? Ja, der er bare det, jeg kan godt lide tog.
De serverer jo Roquefort. Op, op! Det er jeres kaptajn, der taler. Velkommen ombord, folkens. Spænd sikkerhedsbælterne. Nul smile. Bare læn jer tilbage. Og lad mig passe rettet. Miss Bianca, sørg for, at de er godt spændt fast. Det kan jeg ikke. Jeg krøller mit tøj. Brormand, læs tjeklisten højt. Åh ja. Brillerne ned. Tjek. Og vingeflapperne ned. Tjek. Halefjer. Double check. Hvis det ikke lykkes første gang, prøv igen. Så starter vi! Jeg vil ønske, at vi får taget med to. Kaptajn, de flyver vidunderligt. Det er ligesom at være i rutsjebanen. Vi rører over for rødt lys. Ah, det gør jeg altid, kære. Hold nu op. Ikke så bekymret. Kom nu med. Måske vil solen skinne, hvem ved, hvad vi vil finde. Kom i gang, syng en sang. Når i dag bliver til i morgen, så bliver sorgen til glæde. Syng en sang, prøv en gang. Vi må aldrig miste modet og hænge trist med hovedet. Tro nu på, det vil gå. Du har hinanden og brug hjerte og forstand. Alt er godt. Himlen den maler vi med regnbuens kulør. De grå skyer dem tager vi af og gemmer til en regnværsdag. Landet er brændt. Kaste skygge på dette stykke lykke, vi deler nu. Så tro mig du, på os vil solen skinne, for i morgen vil vi finde, der håb i nu. Åh, kom nu her. Der står, at djævlebugten er fuld af fare. Hver deres operationer. Hvor interessant. Må være. Godnat, kære. Planlagt. Børn. Og... Nu venter vi på morgengry. Godnat, Bianca. Så vil alle sove og fly. Nå, folkens, vi lander nu ved djævlebukken om et øjeblik. Vi takker dem for at flyve Albatros. Men netop som Albatrossen skulle til at lægge an til landing, lød der nogle frygtelige brag. Med et var luften tyk af fyrværkeri.
albatrossen blev ramt, og med ild i sine halefjer styrtede den mod jorden. Efter igen at være kommet til sig selv oven på den dramatiske landing, mødte Bernard og Bianca, Ellie Mae og Luke. Det var nogle sumpfolk, der boede ved bugten. De fortalte, at en uhyggelig dame holdt den lille pige fanget i en flodbåd, der lå ved en ø ude i sumpen. Bernard, det er den frygtelige Medusa. Jeg kunne give hende et par slag med min kavrul. Vi sumpfolk har mest lyst til at jage hende helt væk fra bukken. Vent lidt, vent lidt. Der kommer nogen. I det samme så de to store krokodiller komme slæbende med pinde. Åh, det er den stakkels lille unge. Hun har prøvet at løbe væk igen. Det er Penny. Åh, hvor frygtelig. Hurtig! Vi må finde ud af, hvor de tager hende hen! I må have en båd! Evenrud har den hurtigste båd her! Evenrud! Vågn op! Start din motor! Send Evenrud tilbage, så snart I får brug for hjælp! Guldsmeden Evinrud drev sin båd frem ved hjælp af sine store vinger. Med stor fart satte han efter de to krokodiller, der svømmede afsted med Penny. Den tog er frygtelig, man kan ikke se noget. Så sæt farten af, Evinrud. Pludselig dukkede et stort faldefærdigt skib op i tågen. Det måtte være der, Penny blev holdt fanget. Bernard og Bianca gjorde sig klar til at gå ombord, mens Evinrud blev liggende ved skibssiden. Det var Medusa, der kom farende i sin sumpbil. Hun havde også været ude og lede efter Penny. Hun var rasende på sin medhjælper, herr Snoops, fordi han ikke havde passet godt nok på Penny. Jeg sendte hende op på hendes rum. Hvorfor lod du hende undslippe? Hvad er din undskyldning denne gang, idiot? Idiot? Jeg giver ikke mig skyld, men du sagde, de læderhovedkrybdyr, du har, de skulle afpatruljere øen. De lod hende slippe væk. Mine dyrebare dyr. Vi ved, hvem der fangede den utaknemmelige lille tøs. Ikke også, Kom med. Mens Snoops stod skoleret for Medusa, var Bernard og Bianca krøbet ombord på flodbåden og kunne nu tydeligt følge alt, hvad der foregik. Kan hun ikke finde min store diamant? Jeg ved det ikke, men se bare de flotte ædelsten, som hun bragte op fra hulen. De kan sælges på en masse kontakt. Au. Bare du vil lade være med det. Hun er jo skør. Fuldstændig gal. Ej, vil have den diamant. Jeg skal have djævelens øje. Du lod ikke pigen blive nede i hulen længe nok. Hun vil ikke tage med ordre. Det er for svagt. Jamen, vandet steg, og tidevandet kom ind, og alt det, hun tænkte på dernede, var min teddybjørn blev våd. Snus, du forstår dig ikke på børn. Du må vinde deres tillid, så de kan lide dig. Ja, hvordan gør man det? Tvinger dem til at kunne lide dig, idiot.
Ved næste lavvande vil jeg selv sørge for at putte hende dernæs. Helt selv. Og holder hende der, indtil hun finder den. Og så simpelt er det. Åh, så simpelt er det. Ja, det er dig, der er boss. Boss. Ja. Kom nu, Kælberton. Vi må have Penny væk herfra i nat. Bianca, de lugter din parfume. Åh, dog. De to store, frygtindgydende krokodiller, Brutus og Nero, havde fået færden af Biancas parfume. Og nu brød et helvede løs. Giv så slet de store bøller. Medusa hørte larmen og kom farende ind. Brutus! Nero! Stop den infame støj! Åh, din... Snus! Snus en mus! Alt held virkede Medusas gevær ikke som det skulle, og de nåede lige at springe over reglinger ned i vandet, hvor Evin Root samlede dem op. Hun prøver på at dræbe os, den frygtelige kvinde. Hvis jeg bare var kæmpestor mus, så skulle jeg vise hende. Det nytter ikke, Bianca. Måske Rufus katten havde ret. Hvad kan to små mus stille op? Penny, lille skat. Tante Medusa vil tale med dig. Højs vande, eller ej, den lille tøs skal finde min diamant i morgen, for ellers... Kom ind. Kom ind. De vil tale med mig, madame. Ja, min kære. Vær ikke så bange for mig. Jeg vil glemme alt det, du har gjort. Du ved, hvad der vil gøre tante Medusa virkelig henrygt. Ja, de vil have mig til at finde det diamant. Netop, min kære. Jamen, jeg gjorde alt, hvad jeg kunne. På ære. Selvfølgelig da. Men vi må prøve lidt mere. Ikke også? Vil de så tage mig tilbage til børnehjemmet, som de lovede? Penny, kan du ikke lide det her? En stor og fin båd, helt for dig selv. Jamen, hvis jeg ikke kommer tilbage til børnehjemmet, bliver jeg aldrig adopteret. Adopteret? Hvad får dig til at tro, at nogen vil have en grim lille pige som dig? Fa
lille ven. Du har grædt for det tegneligt trist, men vi ved, du vil smile til sidst, når en venter på dig. Fat mod, lille ven, trods al den modgang og sorg, du har kendt, før du tror, det vil den være endt, nogen venter på dig. Stol kun trygt på, at det gode vil sejre, og at hjælpen snart er nær. Bare et lille glimt af håb giver himlen et lysere skær. Vand mod, lille ven, du er ikke alene på jord, og den lykke du finder bliver stor. Og så smiler du Teddy. Sov godt. Og vi havde nær glemt at bede vores bøn. Velsig Rufus og Teddy og alle børnene på børnehjemmet. Alice, Bobby, Marie, Julie. Og lad nogen finde min flaske. Der er en meddelelse i den, for det med at løbe væk gik ikke. Amen. Bare rolig, Teddy. Vi skal... Bernard og Bianca var igen kommet ombord på flodbåden. Og mens Penny bad aftenbøn, var de kravlet ind i hendes værelse. Penny? Penny? Ja? Penny, Penny, min kære, græd ikke. Vi er her for at hjælpe dig. Hvor kommer I fra? Vi fandt flasken med din meddelelse, og vi er kommet for at redde dig. Hørte du det, Teddy? Vores plan virkede. Er der ikke nogen store nogen med jer? Som politiet? Åh, nej, nej, nej. Der er kun to af os. Men hvis vi tre arbejder sammen, og vi tror lidt... Det var det, Rufus sagde. Bare man tror, skal det nok gå godt. Penny, jeg ved, det er sent, men vi må have fri i aften. Helst nu. Men jeg blev lige fanget af Brutus og Nero. Se, hvad de gjorde med mine bukser. Ja, og de er stadig nede og vogter landgang. Åh, de vilde bæster. De burde spæres inde i et bur. Jeg ved det, jeg ved det. Kom, så skal I se. Se der. Elevatoren. Åh, et perfekt bur, Penny. God idé. Men hvad skal vi bruge til lokkemand? Åh, de æder alting. Jeg ved det. Jeg har det. Min parfume. Husker du, det vil følge duften lige ind i elevatoren. Og jeg smækker døren. Og så bliver Medusa gal. Brutus Nero har ildet den lille tøs slippe ud igen. Det er for svagt. Vap, vap. Ej, Penny, det var ikke dårligt. Det lyder nøjagtigt som Medusa. Tag så fat, bæster. Få hende tilbage. Og vi vil være så langt væk, at de aldrig fanger os. Og vent nu lidt. Hun kan fange os i sin tomme bil. Vi snupper den. Jeg har altid ville køre den. Hvad hvis Medusa vågner op, mens vi starter den? Så er vi i knibe. Vi må prøve at holde dem hen. Hvad med at snus fyrværkeri? Vi fyrer det i en soverum. Det vil holde hende i gang. Åh, Bernard, det er så spændende.
parfume, krokodiller, zombiler. Det skal gå. Det er vores eneste chance. Men vi må have hjælp. Emil, heroppe. Nu må vi have hjælp. Få fat i Ellie May. Men skynd dig. Evan Root satte fuld fart på mod kysten for at hente hjælp hos sumpfolken. Men imens havde Medusa og Snoops hentet Penny, og de var nu på vej ud til det store sorte hul, hvor Penny skulle fires ned for at lede efter verdens største diamant, djævelens øje. Medusa og Snoops troede naturligvis, at de var alene med Penny, men nede i en af Pennys lommer sad Bernard og Bianca. Kom så, din dumme tøs. Nu går du ned i det der hul, og du kræver lys til, du finder diamanten. Forstår du det? Og svar ikke igen. Åh, Snus. Sådan må du ikke tale til vores lille Miss Penny. Hvad? Okay, boss. Okay. Nu, min kære, skal du finde den skinnende diamant til Tante Medusa, ikke? Teddy kan ikke lide det dernede. Han er bange. Er du ikke, Teddy? Stakkels Teddy. Jeg beholder ham heroppe hos mig. I sikkerhed. Ja, jeg skal nok. Bas, du forstår at tale til børn. Bare rolig, Teddy. Jeg kommer lige straks. Jeg skal nok finde en stumme diamant. Så kan det reddes som et frygteligt sted. Ja, det har været en pirathule. Kom nu, Pia, lad os finde den diamant og komme ud herfra. Jo, jeg har lidt det allerede. Medusa vil ikke have de små. Hvad er det? Det er der, vandet kommer ind. Jeg er bange for at gå derover. Ja, hvis jeg var pirat, så var det lige der, jeg ville gemme djævelens øje. Jeg går over og undersøger det. Jeg kommer i tanke om, at hvis jeg var pirat, så ville jeg ikke gemme noget derovre. Pludselig var der noget, der lyste op i skæret fra Biancas lygte. Lyset kom inde fra et kranium, der lå bare et par meter fra det sted, hvor Bernard stod. Penny, hold din lygte op igen. Mille Moses, der er den. Djævels øje. Penny, vi fandt den. Vi fandt den. Medusa, jeg fandt den. Lad mig se, Medusa. Gode piger, lad mig få den heroppe. Medusa og Snoops blev så ivrige, at de var lige ved at falde over hinanden. De hæver flået i rebet ned til Penny. Hurtigt, Snoops, hurtigt. Jeg kan det så hurtigt, jeg kan. Endelig. Djævelens øje. Den er millioner værd. Bare se på den. Den giver masser af magt til sin ejer. Lad mig se på den, ja. Og det var ikke meget, jeg så. Jeg ved, der er nok til at skære den i to lige store dele. Idiot! Skærer i en perfekt diamant, og den er min. Helt min. Den hele er din. Nej, halvdelen er min, din begærlige krukke. Sæt mig ned, Brutus. Den er min. Min, den hele. De svilder. Lumsker, lad mig se. Syre. Åh, din forbryder.
Mens Medusa og Snoops var ved at komme op og slås om diamanten, var Ellen Root endelig nået ind til kysten. Ellie Mae, Luke, Rabbit, Grams, Owl og de andre var nu samlet og klar til at sejle ud til flodbåden. De var bevæbnet og indstillet på en rigtig slåskamp. Du store kineser! Det er Ellen Root! Jeg vil godt nok række godt til! Hvor i alverden har du været henne? Hvad slægt? Hvad er der hen? Spil de herrelsen nu? Hvor er de? Spil du ud, slægt! Vågn nu op! Vi må ikke give op nu, må vi? Kom væk! Lad den stakkels Ellen Root få luft! Han er helt flippet ud! Her er min sand! Det vil gøre dig frisk som en guldsmed! Nu skal vi have os en rigtig slåskamp. Jeg siger stadig, halvdelen er min forbryder. Klap i, Snoops, og rør dig ikke. Hvis nogen af jer prøver på at følge mig, bliver I plukket. Giv mig min teddybjørn, det lovede de. Teddy går med mig, min kære. Jeg er kommet til at holde af ham. Ah, min diamant! Min diamant! Penny er jo Teddy ud af hænderne på Medusa, der blev ud af sig selv af raseri, for inde i Teddybjørnen havde hun nemlig gemt diamanten, der skulle gøre hende til verdens rigeste kvinde. Bjarne og Bianca og Penny løb alt hvad de kunne tilbage til flodbåden, hvor Ellen Root og hans venner var gået ombord. Ved hjælp af Biancas parfume fik de lokket de to store krokodiller ind i elevatoren, hvor de blev spærret ind. Nu gjaldt det bare om at komme væk, inden Medusa og Snoops dukkede op. De sprang alle sammen ned i Medusas sumpbil, men den kunne som sædvanlig ikke starte. Og prøv nu at starte. Tænd på tændingen! Ikke hornene! Tændingsdæmsen! Det kan holde den! Det er den, det betyder der på rettet. Der er ikke mere benzin. Følg op, Luke. Hurtigt. Over det hele. Lige inden Penny, Bernard, Bianca, Ellen Root og alle hans venner gik fra bord, havde de tændt ild til noget af Snoops fyrværkeri, der lå i flodbådens last. Heldigvis nåede de at få startet som bilen og komme væk, inden det hele begyndte at springe i luften. Men Medusa satte efter dem. Brutus og Nero havde reddet sig ud af den brændende flodbåd, og sammen med dem optog hun forfølgelsen. I rasende fart gik jagten rundt og rundt i sumpen. Men til sidst kolliderede Medusa og de to krokodiller med resterne af den synkende flodbåd, og kunne slet ikke genoptage forfølgelsen. Vore venner kunne ånde lettet op. Klarede det, Bianca! Hurra, Bernard, du har ved ånden og lige... Det klarede det! Verdens største diamant, Djævelens Øje, kom på Kunsthistorisk Museum. Penny fik sit største ønske opfyldt. Hun fik en mor og en far. Og sidst, men ikke mindst, blev Bernard og Bianca fejret og hyldet i Musenes Internationale Redningskorps for deres fortræffelige indsats. Men endnu, inden bifaldet havde lagt sig,
hørte Bernhard og Bianca Evan Roots karakteristiske summen. Evan Roots, hvad gør du her? Der er andre, der må have hjælp. Ja, de får brug for nogle frivillige. Bianca, vi er lige... Bernhard, eventyr, spænding, intriger, rejser, eksotiske steder. Elskede, lad os tage afsted. Skulle du have taget toget? Så bliver verden lige så nær.